Så vi havner et af stederne, og det er i Nordnavisacenteret. Her, der har de også to butikker, i hvert fald Kvickly og, hvad hedder det, Fona, som også smider skrotaffald ud. Jeg tror, containeren er her. Nu er det jo uden min penge om. Philips Blue Ring. Hvad duer det? Nej, LG. Kæmmer i hundredvis egentlig er det nu med alt andet jeg går efter det er, hvad hedder det? Hvad hedder det? Bærbar, det finder jeg rigtig tit hernede rigtig tit fordi det smider de rigtig meget ud af men det er simpelthen det er simpelthen, hvad man hedder det. Så kan man skulle få et joystick til PS3 her. Ja. Hvad er det her? En Denmark-tab. Jeg har ikke de sidder og brug for mere. Det er det, der kommer, hvis der kunne se. Det er det, der sidder som Bluetooth-tastatur. Det ved jeg. Men, ja. Det er den container, jeg også finder ting at være i, når jeg går hernede. Her for nyligt har jeg så begyndt at lave en lille advarsel mod mig. Fordi det er typisk mig, der kommer her sådan for det meste kunde. Så de har jo men der har jo en ord for politiet om affald, det er jo bare affald så jeg skynder mig at komme videre med det jeg skal bruge inden der kommer gæster så vi ses i næste stop hvor der findes flere af samme slags her i byen.